Hov, Bo. Ja, Bo, ved du, det fik jeg altså. Det blev altså optaget, Bo. Gjorde det? Ja. Det skulle da ikke være med. Nej. Og den røg i kassehullet. Det var der 2 til. Og han nummer 4. Han fik en fin en. Den er også god nu. Der er 4, ikke? Det er godt nok 4 heste og 4 piste. Han har ikke noget i år. Ja, den er god, den der. Nej. Nej, men man må tænke lidt over. Så det har jeg gået og tænkt meget over, Ja. men altså... Har du læst noget? Nej, det har jeg ikke. Nej. Det har jeg ikke. Nu skal du snart ud og grave den kasse. Det skulle godt nok. Det er godt, det er Så er det djævligt. Det lå... Nej.